Otto Didrik Ottesen blev født i 1816 i trange husmandskår i Broager. Der var mange børn, så Ottesen blev tidligt sendt ud at tjene som hyrdedreng og siden som hjælp på en større gård. Skolegang kunne der ikke være tale om, og de kunstneriske anlæg, drengen havde, var der ingen, der kerede sig for. Først ved en onkels mellemkomst blev Ottesen i 1834 sendt til København, hvor han kom i lære hos en malermester, og derefter lykkedes det ham at få adgang til akademiet. Penge havde han dog stadig ikke, og professoren Eckersberg formanede ham at styrke sine tegneevner, før han kunne rykke op i den såkaldte modelskole, hvorfra man via et stort, heroisk historiemaleri kunne få sin afgangseksamen. Ottesen havde dog ikke råd til fortsatte tegnestudier, og der slet ikke til at lege dyrt atelier og modeller. Så i ren nød gav han sig til at male frugtstykker, og i 1842, da han er 26 år gammel, får han optaget et par blomstermalerier på forårsudstillingen. På akademiet regnedes opstillinger og blomster som noget af det lavest rangerende, med mytologiske scener som det højeste. Men blandt det købende publikum var malerier af blomster så populære, at Ottesen ikke siden kom til at lide økonomisk nød. Tilmed solgte han til både kongehus og til den kongelige malerisamling, det senere Statens Museum for Kunst, så han opnåede også at blive højt respekteret og sågar ridder af Dannebrog kort før sin død i 1892. Yderligere var han en populær underviser. Eftersom kvinder ikke havde adgang til akademiet, og derfor heller ikke havde adgang til at gøre figurstudier, var de som regel henvist til blomstermaleriet, og det foregik i mange tilfælde via Ottesen som vejleder. I sine malerier er Ottesen inspireret af nederlandske 1600-talsmalere, som han blandt andet tidligt kopierede i den kongelige malerisamling. Og lige deres billeder dyrker Ottesen en kultiveret og kunstig natur. Alle enkeltdele er gengivet med videnskabelig akkuratesse og meget høj detaljeringsgrad. Men ofte er buketterne sammensat af blomster og planter, der i virkelighedens verden ikke står i fuldt flor på samme tid, som her, hvor forårets pinseliljer står side om side med sensommerens roser og liljer. Ottesen har heller ikke kun dyser for at tilføje både en sommerfugl samt en larve, et gammelt symbol på genopstandelsen. I modsætning til sine mange samtidige skildrere af blomstermalerier dyrker Ottesen det skæve og det sære. I mange af sine billeder fraviger han den klassiske opstilling af blomster i en vase på et bord og skildrer i stedet en gammel kone, der arrangerer blomster, eller som her, hvor han alt andet end tidstypisk placerer et mosrosetræ op ad en rå murstensvæg. Eller da han i 1884 i forbindelse med en bazar til fordel for veteraner fra krigen i 1864 maler et billede af en rose i soldatens knaphul, hvor alene beskæringen af det maskuline, feminine motiv er så dristig, at det er fristende at tro, at den aldrende Ottesen har haft døren på klem til de unge kolleger og deres eksperimenter omkring det moderne gennembrud. Hans hovedværk er dog Forår i Charlottenlund Skov fra 1862. Det vakte så stor begejstring, at repræsentanterne for den kongelige malerisamling, kunsthistorikeren Niels Laurits Højen og historikeren og oldtidsforskeren Christian Jürgensen Thomsen hurtigt blev enige om at indlemme værket i samlingen. Og blandt begrundelserne noterede Højen blandt andet: bøgens spæde, silkeagtige blade er sikkert endnu ikke nogensinde blevet malet med så megen følelse for deres skønhed som her. Hans mest besynderlige motiv er dog uden tvivl forsøget på at visualisere et stykke musik, nemlig andensatsen af Beethovens 6. symfoni, eller andanten i Beethovens pastorale symfoni, som Ottesen har noteret på stenen i billedet.